god idé at sætte sig ind i de regler, der gælder for luftrummet, før man sender helikopteren til værs. Det ser legende let ud, når Esizadi sender en fjernstyret helikopter op i luften. Men det fjernstyrede legetøj kan være rigtig farligt, og for første gang nogensinde har Trafikstyrelsen politianmeldt en mand for at flyve med en fjernstyret helikopter, et såkaldt dronefly, i Ørestad. Der er en, der har fløjet en drone her i området op, og det må man altså ikke. Trafikstyrelsen blev opmærksom på manden, da han havde lagt en video af flyvningen på internettet. Ifølge Trafikstyrelsen har manden overtrådt flere punkter i luftfartsloven. Manden skulle have været mindst 150 meter fra bebyggelse, mere end 5 km væk fra lufthavnen, og så sendte han den lille helikopter op i 300 meters højde. Farlig for både beboere i området, men også flytrafikken. Ja, hvis man kommer op og i nærheden af de kommercielle flyvere, så er det rigtig, rigtig farligt, fordi hvis der kommer sådan en flerkilosag ind i en flymotor, så kan det få fatale konsekvenser. En drone eller en quadrocopter. Droner er oprindeligt et pilotløst luftfartøj, som man har brugt i amerikansk militær til missioner. Nu er det lille fartøj blevet meget populært blandt mange danskere til at optage små videoer. Vi ser droner i eksplosiv vækst. For 10 år siden var de der ikke. Nu kommer de, du kan købe dem alle steder. Esizadi og hans kammerater er medlemmer af en klub for elflyvning, og de kender godt lovgivningen. Men de kan også godt forstå, at der er mange, som ikke kender reglerne. Nogle gange glemmer man tingene, når de er for sjov. Man vil gerne stå ude i haven og prøve at se, hvordan det er, og filme et eller andet højt op fra, hvordan det ser ud. Det er ikke mærkeligt, at der er mange folk, der tager fejl af, hvad det er, der kan lade sig gøre, og hvad der ikke kan lade sig gøre. Men reglerne er nu ganske klare, mener Trafikstyrelsen. Vi ved godt, at luftfartsloven det er ikke noget, som alle mennesker læser til dagligt, men der er faktisk nogle regler, som skal beskytte os alle sammen. Tilbage på flyvepladsen håber Esizadi bare, at man får styr på reglerne, så man kan nyde, hvad helikopterne egentlig handler om. Det er meget fedt. Det er sjovt at flyve, og det er masser af udfordringer i det. Og på